mærskblå, ikke? Farven mærskblå. Selve den maling, kombinationen af pindleder, det kan du ikke købe, jo. Det er jo kun mærskskibene, der har den. Og hvis du går ind i en forretning for at købe det, så får du bare et langt nej. Super heldigt. Men er du blå? Nej, for helvede. Nej, ikke slet. Det er jo mærskblå. Men kan du købe noget, der ligner rigtig, rigtig meget? Ja, jamen, det er ikke det samme, Frank. Det er, når det skal være effortgave, så skal du altså gå the extra mile. Og jeg tror, du har mødt min kammerat Marty ude på Mærsk. Nej. Han skaffer mig Mærsk-maling. Og så maler jeg vores pool derhjemme Mærsk-blå indeni. Er det ikke genialt? Jo, det er... Hvis hun gerne vil have det, så er det genialt. Hun ved det slet ikke. Hun må ikke sige til nogen. Du må ikke sige til nogen i øvrigt, for det er big business, du. Ellers så går Jesper alt jo Mærsk-blåt.